Fodbold, hockey og tennisturneringer, det er jo noget, man har hørt om før. Men en helt anden sport er også ved at blive populær. Sporten, den kræver ikke andet end et bræt og en terning, og man behøver hverken løbe hurtigt eller være særlig stærk. For i dag, der skulle 170 ludospillere kæmpe om titlen som årets ludochamp. Så må vi gerne sætte i gang. Yes! Det er ikke sådan en, der... Ej, det gør jeg kraftigt, men jeg bliver nødt til at rulle tråden dig. Sådan, at jeg skal altså ikke have lov at komme til nævnet. Ej, du har slået den der vær. Indtil bliver en femmer. Ja! Sådan! Den fik de snakket meget godt hjemme, og der er lagt proces. Du kan godt se det, ikke? Jeg har været hjemme her flere gange, så smadrer det. Du spiller jo på en måde. Så 6-4, skal jeg vælge. Hey, Jeg har hørt. Alle er gået over hen og ønsker, eller et eller andet. Ja, selvfølgelig. Klassik, Tuborg, skal du have udlænger? Nej, jeg har hørt rygter. Det er til en dokumentar. Ludoklubben, hvad jeg spiller. Ja. Det skal vi lige have tjekket. Altså, hvad skal det her bruges til? Det er vigtigt. Lort med lort. Din søn og din mand siger, det er dig, der skal forsvare familiens ære i dag. Ja, så gør jeg bare det. Er det finalen? Hvad siger du? Finalen? Ja, ja, selvfølgelig. Ja, der er masser af tid. Det må bare ikke så godt. Det er her! Jeg har hurtigt kommet frem. Nu kører du de der to ind i hytten, den kører du hjem. Det ved jeg godt, men hvis jeg kan slå os to en slag, så er jeg røven på skieren. Men så kan hun heller ikke springe noget. Hun er rød. Ja, det er fordi, jeg skulle så ned. Hvad så er jeg?
Det var lige en øl til mig. Du skulle godt lade mig den. Jeg tror, vi skal have det her ved familierummet. Nu er der sådan en grønne, vi skal have det. Er I godt klar over, ikke? Jeg synes, vi skal tage plads hjem på det. Det er meget klart. Hvad laver du? Hvad vil du så? Hvad vil du? Hvad vil du? Man skal være vågen her for din syge. Hvad kæft, du skyder af helvede til mig. Jamen, ved du hvad, jeg spilte sammen med en lige før. Han kunne heller ikke se træerne, så jeg må have lært det for mig. Hops. Så tager du en 4. Vi tager en rematch nummer 2. Hvad sker der, Winkler? Ja, det er skidt. Jeg har ikke tid til at være her, Line, mand. Nej. Hvad fanden? Så er mere en nu, så er det sjovt. Så nu bliver det en af næste gange, så kommer jeg ud til dig. Nej, hun gjorde det ikke, hvor det er. Det er bare galt. Nej, det er vindøl. Vindøl, det hjælper. Ja, kvartfinalen. Og ved du hvad, jeg har følt lige fra den første sejr, der er der ingen, der kan stoppe mig. Jeg går hele vejen nu. Marsman is back. The six of Königen. Det er dybt, dybt deprimerende, hvad? Hvad nummer blev du, Thomas? Det er jeg jo. Oj. Nu. Ja, skulle det er jo noget lort, Pet. Det går ikke ret godt. Jeg må prøve at tage mit liv op til overvejelse. Igen. Nej, du er nødt til at hoppe foran mig. Du er nødt til at vente. Det er du da nødt til. Ej, for det står en endnu. Hvem vil du så jagte nu? Jeg vil bare rykke ind i huset, bare lige for at lige slappe lidt af. Ikke nu. Bare for at slappe lidt af. Ikke nu, så længe jeg står der. Slap lidt af. Du slår bare en 6 og en 4, Mars. Jeg skal bare vire. Ja, ja. Mars. Se, hun er slet ikke så slem. Hun kan smile alt muligt med. Hvordan skal han hjem der? Vi har jo de samme ruller som alle de andre. Ja, det er ikke sikkert, det bliver afgjort i dag. Skal du væk, eller skal du hjem i? Hjem i det hytte? Nej, det går du ikke, man. Det kan, godt kan du sige en? Ja, ja. Rolig. Nu får vi se, hvad han gør nu, jo. Så ja, jeg står en toer. Det er jo ikke meget, der gjorde det. Men nu må du flytte dig. Ej, det gør jeg ikke, mand. Det er vildt, mand. Ej, nu stopper det. En ener. Åh, det er sgu ellers været god godt, men jeg har sjældent så lidt sektor. Jeg sværer helt vildt, mand. Det var godt at ringe. Det er helt nærmere på. Sådan er det. Er du i finalen? Nej, det er ikke finalen nu, vel? Så tager vi kampen. Yes! Ja! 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 Ja!
Yes! Så lad med det, Ove. Sådan var! Så er det lige! Ja, det er jo ikke engang Ove. De gule venner. Velkommen til finalen, Uffe. Hvor mange år har du været med til Ludocup? Det er faktisk kun tre gange, så det er ikke fordi, det har været så længe. Hvor langt har du nået tidligere? Der kom jeg i kvartfinalen sidste gang, og første gang blev jeg slået ud. Hvem har du haft størst fornøjelse af at slå ud i dette års Ludocup? Flemming Jørgensen. Velkommen til finalen 2016, Patrick. Tak. Hvor mange år har du været med tidligere? Jeg har været med to år tidligere. Hvem har du haft størst fornøjelse af at slå ud i dette års Ludocup? Ja, det ved jeg faktisk ikke lige, hvem der har været mest fornøjelig at slå ud. Det er helt i orden. Er det fordi, du sådan, har det lidt skidt med at slå andre ud af finalen, eller ud af Ludocup? Altså, det er jo ærgerligt, at de ikke også kan gå videre, men nogen skal jo ryge ud. Sådan, en meget, meget sympatisk finaledeltager. Velkommen til. Velkommen til finalen, Ville. Jo, tak skal du have. Hvordan har vejen til finalen været? Lang og hård, vil jeg sige. Ja. Hvem har haft størst fornøjelse af at slå ud på vej til finalen? Jeg fik at vide, at ham med kasketten hed Leif, så helt klart, ja. Han har bare været en sten på vejen? Jeg fik at vide, at han skulle være en hård modstander, så det var meget rart. Ja. Hvis du nu vinder finalen, ja. Hvad skal pengene så bruges til? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, det skal gemmes. Ej, det er kedeligt. Det er mega kedeligt. Velkommen til finalen, Marianne. Hvordan har turen til finalen været? Jamen, den har været hård. Meget hård. Hvem har du haft størst fornøjelse af at slå ud? Søren Carlsen, klart. Uden tvivl. Det var mit eneste mål for aftenen, så det var det vigtigste. Søren Carlsen. Ja. Den enøjede djævel. Ja. Ja, svagpladser. Marianne, hvor mange år har du været med tidligere? Hele vejen igennem, tror jeg. Siden 2006? Ja. Det er fantastisk. Det tror jeg. Velkommen til finalen. Held og lykke med det. Tak. Vi skal til at finde vores pladser, så vi kan få mad, mens det er varmt. Stille, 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 stille. Det er flot, Mars. Vi har lige nogle praktiske oplysninger, fordi at vi har jo et demenscenter herovre ved siden af, som vi skal tage hensyn til. Og derfor så skal vi være lidt rolige, når vi er udenfor. Mille Mæl er en af familien. Hey, hvis du er hjemme. Og det er Mille, Marianne, Patrick og Uffe, som vi kan se her. Og det har vi en halv time til, fordi kl. 21.30, der er der live musik med en lille pose stof. Er det så? Hvis du er femmer, så ja, ja, kom lige her, kom lige her. Ja, kom, fra nærmere. Man kan godt se, at det er i gang med at vinde. Det er Mads Rødgaard, nummer 500, Jesper Larsen. Lotteriet er slut, og det var helt sikkert sjovt for dem, der var med. Knap så sjovt for dem, der ikke nåede at være med heroppe. Men glæd jer på vinderens vegne. Tillykke, Jesper. For de lidt yngre deltager af Ludocup 2016, så kan jeg sige, at sådan her så fjernsynet ud i 70'erne. Strategisk grund til,
noget at gøre med, at den også var for kvindernes internationale kampdag? Nej, nej, så er det godt, at lige meget så er sult, eller hvad? Nå, det er altid godt at have det. Der har optændt det, så det ryger lige på nyhederne. Hvad vinder alle de? Til lige at spejse julefinalen 2016 lidt op, så er vi rundt og spørge nogle af de tidligere vinder, om hvem I ser som favorit, og hvem I vil se som vinder i år. Uden for fjerdeplads. Og den første sang, det er Søren Carlsen, tidligere vinder af Lundekort, og også vinder af den interne turnering i Lundekort. Hvem ser du som vinder? Større mand, det skal spille med mig. Men det vil så sige, at jeg håber selvfølgelig ikke, at Marianne kunne vinde, fordi hun bare skal kræve sig mod. Men hun gjorde det godt, hun var heldig, og så håber jeg på, fordi jeg er mand, det er Marianne jo ikke. Og dog. Og til de yngre deltager, så kan jeg sige, at Højlunds forsamlingshus, det er også noget, der var i fjernsyn for mange år siden, og var også rigtig, rigtig godt. Det er de samme kvalitet som vores stjernehop, Jørgen. Du har jo fulgt godt med i aftens finale, og det er måske lidt tidligere udtalelser, men hvem tænker du har lavet de taktiske og mest strategisk rigtige træk indtil nu? Jeg vil sige, at Patrick han har jo gået rundt sådan lidt usynligt uden, at der ligesom er nogen, der har lagt mærke til ham, og han er jo synes ikke også mærke. Men jeg tror, at Uffe vinder. Jeg tror, at Uffe vinder. Du tænker, det er rutinen, der gør det? Ja. Det er bare det her. Kan du genkende Patricks taktik fra den gang, hvor du blev lukkermester? Jamen, det har også noget med held at gøre, men jo, det kan jeg godt. Ja, altså som inkarneret lulespiller, så synes jeg, det er et rigtig, rigtig grimt udsagn at sige, at der er held med i det her. Det er jo din vurdering. Jeg tror, at du tager fejl. Ej, jo. Nå, det er jo. Hvor du må tænke dig ind af? Lad os se, om det har indvirkning på spillet. Det virkede tørt, det er det især så. Til en af finaledeltagerne, som også sidder og chipper lidt. Jesper, er du nervøs for Lilles vegne? Kom. Hvordan tror du, en chance er? Tror du, erfaringen fra de andre spillere er en fordel? Ej, Lille, hun er iskold og har et stort godt overblik. Og fornuften er styrer hende, så hun hører jeg mig igen. Vi kæler faktisk lidt dit syn på det, fordi Emilie har som den eneste i finalen lige bestilt en cola, frem for at noget med alvor lige. Og det er jo meget overblændigt der. Held og lykke med en. Kom så op. Hej. Tak. Ja. Nå. Ja, så er vi heldige at fange Helge, Uffes bror, ude på toilettet ude. Hvad, Helge, hvor ligger din loyalitet den i dag? Hvem holder du med? Er det de unge piger, eller er det din bror? Det er selvfølgelig min bror. Det er ganske enkelt. Det er godt. Altså, vi står ude på toilettet. Vi ved faktisk ikke, om vi går igennem i salen her, fordi vi er relativt langt væk fra det tekniske udstyr. Men sådan, hånd på hjertet. Hans alder, er det en hindring? Overhovedet ikke. Er det storebror eller lillebror? Det er lillebror. Jamen, så er det jo ikke et objektivt svar. Tak for det, Helge, og bare fortsæt med at være på toilettet. Vi går ud igen. Ja. Nå ja, hej. Er det sådan taktisk for langt, at du venter til at vente her fri bane? Inden vi har sidst, vi har bedst, er det strategien? Lige i den retten. Held og lykke. Var det ikke det år, du dansede på bordet? Ja. Så går vi her med den første vinder af Lundekort 2016.
nummer 6. Conny Rasmussen. Conny, vækker det minder? Ja, det gør det da. Kan du slet ikke huske, hvem det var, du sad i finalen med? Det kan jeg. Det var Liljette Bergman og René og Vips og mig. Hvad ludospillet der udviklet sig meget siden, jo. Der er stadig kun 4 deltager og 4 farver og slås med. Kan du se en ændring i spillet? Måske hastigheden er sat op? Nej, det kan jeg så ikke. Så det er ikke en sport, du føler dig gammel i, altså? Overhovedet. Så står vi her med en af de tidligere medlemmer af ludomanen, Erik Mortensen. Hvad er en af årsagerne til, at du trådte ud af ludomanen i sin tid? Nå, jeg skulle prøve at tage op udfordringen op med nogle nye spil. Det synes jeg, det er faktisk værd at prøve nogle nye udfordringer. Jamen, hvad med den der vandrehistorie om, at I faktisk var ved at gå fra hus og hjem på grund af din ludomani? Nej, det er ikke vildt sat. Jamen, den hele by lyver jo ikke. Okay? Altså, altså, Lusefælden var der ikke på det tidspunkt. Det skal de unge deltager også lige vide. Lusefælden har jo ikke altid været et program på TV3. Det er først kommet her det sidste år. Men du var jo en af kandidaterne til det. Det kan godt være, at det var her i Lusefælden, den blev startet op. Fordi der var måske en tegn til, at det måske et eller andet ville til det. Nu er det sådan, at du har jo stor erfaring i det her spil. Du har tabt rigtig, rigtig meget. Vi vil gerne have spurgt en af de tidligere lukkemestere, Søren Sundstrup, om hans holdning til finalen i år. Man har ingen interesse, han ikke selv er med. Kan du på nogen måde vurdere hans evner inden for lukke? Han har haft det par enkelte lidt heldige spil, men det er også det. Han har ikke en stor erfaring inden for lukkespillet. Det er velmente og velsagt ord for en rigtig, rigtig erfaren lukkespiller. Tak skal du have, Erik. Jeg må indrømme, at efter alle de deltagere, der har været her, så er der den dårligste deltager i 2016. Sådan er det jo. Altså, vi alle deltager også. Jeg er meget dårlig. Sådan er det. Jeg synes, det er meget selverkendelse og rigtig korrekt analyse af det spil i dag. Du var faktisk dårlig. Rigtig, rigtig dårlig. Har du betalt op i baren til nogen, eller regner du med, at det går sådan helt uset forbi? Hvor dårlig du var i dag? Jeg må indrømme, at jeg bliver nødt til at gå over til et andet spil for at være fint med træs, og det gik heller ikke rigtig godt, så jeg er nødt til Martin. Martin Rasmussen. Du fik mine penge. Ja. Tak, Michael. Øv dig, der er et år til næste års hundeklub. Det distraherer på nogen måde, at 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En stærk kompetence at have i Ludo, hvor man kan tælle. Og du har lige vist rigtig, rigtig stor indlænding på det. Hvad skal du med nu? Gummihavn? Den er 8:30. Thank you.
Parkmester 2016. Kæmpe stort tillykke til Uffe. Flot spillet. Tidligere stormester Jørgen Thiers har lige gjort opmærksom på, hvem var hans favorit. Uffe, han blev ramt. Tillykke med det, Uffe. Og med stor ydmyghed, så vender Uffe tilbage til sin stol, og finalen den fortsætter, vi skal have placeringen på plads. Der er nogen af jer, der er vant til at se dart. Ja! Se en ved lægside. Ja! Yes, det er det samme! Sådan kan du også være. Hvad, Marianne, var det tankens kraft, der fik en tog og frem? Marianne, har du at sige, hvad er det for dig? Vil du kunne bare gerne sige? Nej, det er bare sidst. Vi skal have de resterende på den tredje og fjerde plads på plads. Og sammen med den flotte pokal, så følger jeg også en lille pengepræmie. Så velkommen næste år. Du skal have råd til at melde dig til. Så på en flot tredje plads har vi Mille Mikkel Ludvigsen. Vi håber, vi ser dig næste år til Lulukok 2017. På en flot anden plads har vi Marianne Eggeli. Og jeg er det, hvad jeg mener, når jeg giver.
Og nyder det åbenbart om fuldt ud. Stort tillykke, Uffe! Så håber vi, at jeres hyldest til vinderne her i år også mærkes op i baren, og at de har nærmest fri bar resten af aftenen på jeres regning. Skønt jer det bare at sige tillykke til dem. Det var faktisk Lugekop 2016 det her. Om lidt, så går en lille pose skøj på scenen. Og så er der faktisk ikke andet at sige. Tusind tak for en rigtig hyggelig aften. Og vi ses igen næste år, den 11. marts 2017. Tak for god ro og ånden, og rigtig god fest.